Okay, yes. Jeg vil gerne, i dag vil jeg gerne lave et bevis, og jeg vil gerne fremføre beviset for, at x i anden differentierer, hvor jeg bare skrevet lige med, fordi at hvor jeg bare skrevet lige med, fordi det bare mener, at det skal differentieres. X i anden lige med differentieret giver 2. Og for ligesom at kunne komme ind på det, og ligesom kunne svare på det spørgsmål, så vil jeg prøve at redegøre for sekanttænding og en tangent eller differentialkoefficient. Måden man kan forklare en sekanttænding, det er, hvis vi for eksempel har en graf, hvor at vi så har grafen her for eksempel, og vi så sætter 2 punkter her. Så kan vi så lave en hældning her. Og det vil være så det, som man kalder sekanthældning, og vi vil bruge ligningen til den her hældning til at lave mit bevis i dag. Og det der med sekanthældning, det er, at den er anderledes frem for tangenten, som ligesom er det, man regner med den afledte funktion. For eksempel, hvis man så havde det, der hed, hvis du havde det, der hed en tangent, så ville det for eksempel hedde for en afledt funktion, så kunne det x i tredje lige med 3x i anden, og så vil du så kunne lave noget, der så hvis man har en graf her, nogenlunde her måske. Og det der er med tangenten, det er, at den flugter direkte på et bestemt punkt, mens sekanten ligesom bliver styret af de 2 punkters afstand til hinanden. Det vil så for eksempel sige, at hvis punkterne lå sådan her, så vil den være større, end hvis de lå sådan her. Hvis man kan se forskelligt. Det håber jeg, man kan. Yes. Og det jeg vil starte med at gøre, det er, at jeg vil bruge trætrinsmetoden, som vil hjælpe mig frem til at kunne få mit bevis, eller det jeg vil bruge. Jeg vil starte med at skrive sekantens ligning op. Så hvis jeg bare skriver f mærke af x, det vi gerne vil bevise, altså den afledte funktion for x i anden, så vil jeg så skrive x og så skal vi så huske, at vores x det er i anden, minus her, minus og det jeg umiddelbart vil tænke som det første, det vil være, at det ligner lidt noget andet, og det er nemlig en kvadratsætning, som der ser nogenlunde sådan her ud. Der er lige noget den håber jeg, ja, den burde du godt kunne se. Ja, det er så den, jeg gerne vil bruge. Den er kvadratsætning, fordi det ligner det her led af min funktion. Så vil jeg så skrive ligning op på en anden måde og begynde stille og roligt at reducere. Så vil jeg jo som sagt skrive ligning op som x 0 anden plus med her h i anden plus nej, så skal jeg selvfølgelig trække fra her. Og det vil så være min reducerede ligning. Og efter jeg har haft det her trin med, hvor jeg så hvor jeg selvfølgelig også vil prøve at reducere det, hvor jeg ser, at der er nogle ting, der ligesom går ud med hinanden der. Så går jeg også ud en her, så jeg så 2x, så
Efter jeg så har reduceret, til det ligesom, altså når jeg så har reduceret, så for at tingene går ud med hinanden, så vil jeg så derefter have f med h plus 2x det 0, fordi jeg selvfølgelig havde de to x'er stadigvæk plus h, det var den eneste, der var tilbage i ligningen. Så vil jeg så prøve at sætte mit h til 0, fordi jeg gerne vil have en grænseværdi for min ligning. Så vil jeg også derefter stå, så vil jeg derefter stå f x lige med x. Så vil det så være en 0, fordi det så er en grænseværdi. Og der skal selvfølgelig så et mærke af x, fordi det her er den afledte funktion, som der er kommet efter man så har differentieret den fra x i anden. Så ja, tak for det.